40. Derfor havde I magikerne. Er det derfor, du hedder magikerne? Vores skødesløs magi. træd på hende. Hej. Du skal kille hende. Bandet elver. Det var godt nok fest. Jeg er bedre at have det. Det er svært. Hold masser. Hvad er filmen? Ej, du har vist det. Du har aldrig armen op på bækken. Har de det? Du er i anden side. Ja! Jeg kaster med kniv. Kast magi! Vær aktiv! Kom nu med her! Eller vi presser ned af dig! Så kors, giv mig Du skal ikke komme langt frem, så jeg kan beskytte dig! Du skal ikke gå for langt frem! Ja! Ikke ham, der kastede. Der er en kniv. Men ramte med den, så vinder vi! Ja! Mallen! Ildkugel 2 skader. Du kan også bare kalde ham Malm, det kalder alle andre ham. Eller hvad sker der, hvis du skader en af dine egne? Det ved jeg ikke. Jeg vil næsten tro, at de mister liv. Ja, og så slår de på dig igen, ikke? Ja. Ikke får du rimelig kraftigt ved at strappe, hvis du angriber. Jeg tror, jeg det er meget. Jeg synes, du skal skade Simon. Simon? Ja. Ham der bamsen med det røde skjold. Han slår igen. Vi kalder ham bare, så vi går i klasse sammen. Ej, så tæsker jeg ham i morgen i skolen. Det lover jeg dig. I trænger op i en krog. Giver! Eller ikke. Virke! Det tror jeg. Her! Hjælp! Nej, ham der den lille dumme hedder Margis. Han skal dø! Ja! Ja! Hvad klarer vi? Til blodskolen! Hjælp! Hjælp! Okay! Ja! Kom, giv mig kræfter, der kom, giv mig køn, jeg trænger højt! Endelig skal jeg skulle høre Vi kan ikke sove nu. Hånd, slice, sis, nød! Er han død? Kom! Ja. Hvad nu? Jeg ved ikke.
Bager, Elmer. Jo, quick. He stays. Mager! Hvem gør alverne? Er I deres? Må jeg sige noget? Jeg står der, hvorfor hun gør det for ham. Hvad gør alverne i det her spil? Går rundt. Går rundt. Og skaber noget spil, hvis det er en mulighed. Det kan da være. Hvad skal det egentlig forestille middelalderen? Fuck on! Oplysning. Er du død? Nej. Du er ikke. Hvis jeg var død, så havde jeg jo ikke nok til. Kongestol! Jeg vælger ham. Jeg kan øve på. Rasmus. Avada Kedavra! Mark Philip, det er din tur til at vælge. Og I kan ikke få os. Hvad mener? Der kommer til os. Nej, hvor helvede. Har du noget? Information om ham igen. Jeg skal bruge min lyn til noget vigtigt. Lad kokken med styrke, lad kokken med kraft til at fjerne denne mand. Vindhus. Lad kokken med styrke, lad kokken med kraft til at skade denne mand. Fingerlyn. Tæt nok. Lad kokken med styrke, lad kokken med kraft til vindhus. Lad kokken med styrke, lad kokken med kraft til vindhus. Jonathan. Ja, blød! Nej, Mikkel! Hvordan kan det ske? 2 gange! Nej! For helvede! 2 fucking gange! Nå, sæt. Hey! Tag sving, Rasmus! Faldt dog! Lad kokken med styrke, lad kokken med kraft til vindhus. Jenny. Anna. Lad kokken med kraft til Jeg skubber ham væk fra far. væk. Væk med dig. Væk. Jeg har sagt noget. Væk. Tak. Det skal jeg skal smide dig. Med kraft til vindhus. Væk. Vær klar igen. Nej, 3 par gange det samme. Lad kokken med styrke, lad kokken med kraft til fingerlyn. Du har kastet her. Undskyld. Det er meget godt ud. 3. Var det der? 3 fingre. Okay. Fingerlyn, så er der bare vindpus, der er en Færdig. Det er bag og så. Vindpus. Bare kaste på mig. Kast uendeligt på ham. Lad kokken med styrke, lad kokken med kraft til vindhus. Simon! Mose, godt stor hammer, der er svær. Hvad finder den? For helvede! Kom nu, Anna! Mose! Hvor pokker det ikke 2 mod 1? Lad kokken med styrke, lad kokken med kraft til fingerlyn. Kom, Anna. Fingerlyn! Fingerlyn, du der!
Hvor mange har du kastet vindpus på? Monika ikke med. Der er ikke nogen begrænsning på. Og så Anna. Emil, vindhus. Emil! Ej! Jeg vil ikke leve mere. Verdens bedste vindhus. Lad kongen med styrke, lad kongen med kraft til vindhus, Emil. Altså Simon, hvad der? Ej, fuck. Hvad så, konge? Har du på røven? Lad kongen med styrke, lad kongen med kraft til vindhus. Den venstre! Sådan, Derovre. Den kan ikke starte! Den kan ikke starte! Så slå ham dog. Det kunne ikke! Monsterslag. Kejseren er nede! Rasmus Pina monsterslag fra nu af. Kejseren er nede! Ej, not good. Det er alle mod alle. Nej, hvorfor? Go, Kejser! Go, Kejser! Kan du mærke tungen? Tungen mærker dig! Bare 5 sekunder! Mere meget kort tid efter fuldt af død. Jordskælv. Åh nej! Jordskælv. God, din slanis, mørket, hør mine bønner, hør min vrede, lad gudernes magt slippe løs, jordskælv! Hammer! I mig stå op, med ildens kraft, med ildens magt! Hjælp mig i kamp! Hjælp mig til sejr! En kugel, 2 i skade, Simon! Alle på Emil! På Emil! Emil! Ren sjæl! Reflect. Og pis! Skulle vi lige kaste stød på det? Det vil være synd. Hoppe, danse, hoppe, danse. Så er det 4, ikke? Jeg har stået 7. Din kælding. Og Simon har lov. 1 i skade, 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 1 i skade. Du er nu for 2. Hver multipliceret, returneret. Om det kan Simon. Ja, bakvej. Spis! I er du yndelig. Kom så, Rasmus, det er bare en kamp her. Here's the final countdown. Du-du-du-du. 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 Hvad der? Jeg ved, Nå, det er tomt. det er dig og Kejl, og lige den her. 1 i skade, 1 i skade, 1 i skade. Hvad skete der? Jeg er nøs. Nå. Omligger. Kom nu alle sammen. Kommando knæl. Kom nu alle sammen. Nej, for Bitster. Nej, jeg gider. Bitster. Er det ikke det værd? Bitster. Imperio, knæl. Okay, det er så de holder gider med.